Det her, mine damer og herrer, det er den ansigtsløftede, faceliftede Project Highland Tesla Model 3. Og det er en test, som rigtig mange af jer har spurgt om rigtig længe. Der er allerede produceret en Det Her Er Nyt, hvor jeg bare går en runde om den inde i udstillingslokalen Greve. Men nu har jeg den altså. Nu har jeg den i hænderne. Og nu skal det være. Nu skal I høre, hvordan det er at leve en hel uge med den nye udgave af Tesla Model 3. Men inden vi går i gang med det, så vil jeg gerne lige slå et slag for, at man følger Kuffert og Kørehandsker om på Instagram eller Facebook. Fordi i den her uge, så spurgte jeg, hvad vi vide. Og så er der mange mennesker, der har stillet spørgsmål og sagt, hey, for eksempel, så spurgte Sten, kan du mærke forskel på den nye og den gamle? Og så må jeg bare sige, ja, den nye er mere støjsvag. Det vender vi naturligvis tilbage til lige om lidt. Så var der Dan, han spurgte, om der er bagagerumsplads til en hel familie. Og der må jeg sige, ja og nej, bagagerummet er en lille smule større, men du har den der bragsprække engang, fordi det er en sedan. Og hvis du er en helt stor familie, der skal køre rundt med meget bagage tit, så skal du egentlig bede om et hatchbacks bagagerum. Lad os bare være ærlige. Så er der William. Han spørger, om den fås med almindelige blinkearm. Og det gør den ikke, så her i en rundkørsel, så bliver man snart forvirret. Det vender jeg også tilbage til. Så er der Erik. Han spørger, hvor hurtigt den kan brændes, og det kommer fuldstændig an på, om den bliver sat i lige med en tændstikker, eller og lidt optændingsbrænde, eller om det er en Leopard 2 kampvogn, eller det er C4-sprængstof, man forsøger at sætte ild i sin Tesla Model 3 med. Så det svar er rigtig svært at komme nærmere ind på, indtil jeg ligesom får at vide, hvilket form for antændingsaggregat man har. Og så er der Caligo, der spørger, om den kan godkendes af 3F. Jeg tror, han henviser til den der fagforeningssag, der er kørende i Sverige. Og jeg er rimelig sikker på, at 3F ikke synes om, at bilen er bygget af folk, der ikke på nogen som helst måde kan komme i nærheden af en overenskomst. Men alle de spørgsmål har jo været med til at danne basis for manuskriptet for denne her test. Så ind på Instagram, ind på Facebook og folk køber og kørehandsker. Fordi så når jeg tester en ny bil, så er der tit, der spørger, hey, hvad vil I vide om den her? Og så kan I stille jer spørgsmål og få svar i dem her i den endelige video, og nogle gange også undervejs. Og så tror jeg, at det er tid til at grave sig ned i den her nye Tesla Model 3. Tesla Model 3 landede tilbage i 2016. Der er altså gået 7 år, før Tesla fandt det ved at lave en rigtig opdatering til den. Den er nu kommet, og der er sket rigtig mange ting. Skarp sving, man får lige lyst til at... Lille bit smule bagudskridning. Den, jeg sidder i her, det er Long Range All-Wheel Drive. Den har et batteri på 79 kWh og en WLTP-rækkevidde på 629 km. Tesla opgiver den selv til 678, men det er noget med frem og tilbage. Men WLTP 629, det er rigtig, rigtig langt. Er det blevet bedre, end det var tidligere? Ja, det er det, fordi aerodynamikken er blevet en lille bit smule bedre. De har lavet nogle lidt nye fælge. Små ting, der gør, at du får en lille bit smule længere rækkevidde. Den lader med 11 kW hjemme i en AC-lader op til 250 i en Tesla Supercharger. Oversat til ladehastighed. Hvis du rammer den lige på det helt rigtige tidspunkt, du har kørt den tilpas langt ned, sætter den i en Supercharger, så kan du få 280 km på 15 minutter. Det er rimelig effektivt. Så er den blevet langsommere. Det kan vi ikke teste i Danmark. Den er stadigvæk hurtig. Udgaven, jeg sidder i her, kører 0-100 på 4,4 sekunder. Du kan også få den i en bagstrukken udgave. Der kører den med et andet batteri, short range hedder den ikke, standard range tror jeg den hedder, der kører den 0-100 på 6,1 sekunder. Det er rigeligt. Der er jo et forskel på de to batterier, det vender vi lige tilbage til. Den er ikke meget for lave udskrivninger. Men topfarten, den er faldet fra 200, jeg tror det var 17 km i timen i den gamle, til 201 km i timen. Så jeg er helt ærlig, skal ikke give mig en facelift bil og tage fart ud af den? Det gider jeg ikke. Men det er det gjort, fordi så er det billigere, når man skal have en ny dæk, så skal det ikke være godkendt til de så høje hastigheder. Det er faktisk meget fedt, tænker. Det er ikke så tit, at Tesla nødvendigvis tænker på slutbrugeren, men her er der altså nogen, der har sagt til Elon, Elon, jeg ved godt, du synes, det er sjovt, at den sikkert kører rigtig hurtigt, men vi er stadigvæk hurtigere end langt de fleste af vores konkurrenter, fordi de har alle mulige hastighedsbegrænsninger på 150, 160, 170 eller 180 km i timen. 201 er altså her, hvor Tesla Model 3, og det er både den med bagstræk og fjulstræk, banker ud på toppen. Den har 498 hestekræfter og 560 Nm, og det er mere end rigeligt, skulle jeg hilse og sige. Gør det til en sjov bil? Nej, det gør det til en hurtig bil. Jo, der kunne man sgu godt lige følge den lidt rundt. Våd overflade lige omkring 0 grader. Dejligt langt åben sving, hvor den camper lidt udad. Så kan du godt lige, hvis du kører den lidt på gassen, få den til at skride lidt ud.
Men ja, det er en afsindig hurtig bil, og det gør det ikke nødvendigvis til en afsindig sjov bil. Og det skal man bare lige huske på. Elbilerne kan godt være sindssygt mange hestekræfter og være sindssygt hurtige, men det gør dem ikke nødvendigvis sjov. Jeg synes, en Mazda MX-5 med 184 hestekræfter er væsentligt sjovere end den her. Men det er selvfølgelig også en sportsform, hvor det her det er en form for familie-sedan. Nå, i forhold til køreegenskaber, det er som om, den er blevet en lille bit smule mere komfortabel, og den er i hvert fald blevet mere støjsvag. Og det er fordi, at man har gjort ruderne tykkere, og så har man ændret en anelse på aerodynamikken, blandt andet så er lygterne anderledes. Og det gør, at vinden omkring bilen smyrer sig på en anden måde. Og det er særligt vindstøj, som ifølge Tesla er blevet reduceret med op til 30%. Nu har vi et bump her. Meget mere komfortabel. Ja! Bedre end i starten. Da vi kom i starten, der var ligesom amerikanerne, de første Model 3, det var ligesom, når amerikanerne skulle lave sportige biler. Så gør de dem bare helt vildt stramme, uden de nødvendigvis bliver sportige af den. Og så sad man bare dum-dum-dum-dum-dum og kunne køre alt fra brøndæksler til det, når de laver de her veje, hvor de har sådan nogle hvide striber i siden. Og det kan man sgu næsten ikke mærke her. Det er altså ret godt. Skulle vi lige kaste et blik på den udefra, og så vende tilbage til resten af køreoplevelsen. Det andet, hvor langt den kører i virkelig verden. Det kigger vi lige på, efter vi lige har kigget på, hvad der egentlig reelt er lavet om på den. Og et hurtigt kig på kabinen. Her er den. Faceliftet Model 3. Og der, hvor man først ser, der er forskel, det er, forlygterne, de er markant anderledes end på den anden. Hernede under hjelmen, der har man flyttet, hvor man fylder sprinklervæske på, herfra og hernede til. Det er skidesmart. Og så sidder der sådan nogle sikkerhedspatroner, der gør, at hvis man kører ind i en fodgænger, så banker hjelmen op, så fodgængeren rammer hjelmen og slår sig marginalt mindre. Det kan I alt sammen se hernede i linket nedunder på den første video, jeg lavede af dem. Så kan man få den med nogle nye fælge. Så her bagpå, der har man ændret en del. Lygterne, de blev ændret allerede i forbindelse med et facelift i 2019. Det var et mindre facelift. Nu siger jeg, at der ikke har været nogen facelift, der har der været. Her, der var bare Tesla logo før. Nu står der Tesla. Og så er der kommet 30 liters mere bagagerum, fordi lygten nu sidder fuldt monteret på her, og der er noget lygte her, så har man fundet en lille bit smule plads af. Det er lidt snydeplads, men prøv lige at se her. Det er jo kæmpe brønd. Fedt med 530 liters bagagerum, mindre fedt, at åbningen ikke er større end her. Så når du skal pakke til din skiferie, og du har puttet dine snekæder helt ind i bunden, når du så rammer Norge og skal hjem ud igen, så havde det været federe, hvis det var hele bagenden, der åbnede. Men det kan man ikke, fordi at... Ja, det kan vi lige kigge på indeni. Nu skal I se, hvorfor man ikke kan gøre det således. Fordi herinde på bagsædet, der har man det her panoramatag. Og det er mega fedt. Men hvor vil du sætte hængslerne til din hatchback bagklap, hvis du skal have det her panoramatag? Det kan man ikke. Så skulle man sætte den her søjle længere. Altså, så skulle man sætte den her, hvor at hatchback bagsmækken skulle være monteret. Men så ville mit hoved gå op i den, og så ville jeg kunne sidde her. Nu sidder jeg her rigtig fint i en 82 cm, 1,81 cm, og jeg vil sige, at selv folk på 1,90 kan næsten sidde herinde. Så der er så masser af hovedplads, men det er fordi, du ikke har en stolpe, der går plads, hvor du hatcher, og det gør så, at du får den der bagsprække bagsmæk en gang. Her, der er kommet en skærm om bag til bagsædepassagererne. Der kan man alt muligt funky, hvis man gider at logge ind. Nu er bilen lige slukket. Great. Men der er både... Nå, man kan måske... Her kan man både se Disney Plus og alt muligt igen. Gå ind og se videoen fra Greve, så kan I se, hvad man kan på den. USB-C-stik hernede. 1, 2. Super med plads. Man kan lige klemme sine fødder under sædet her. Ellers kan man bede chaufføren om at løfte det en lille smule. Aflægge plads her. Materialerne er blevet rigtig, rigtig lækre. Det her er selvfølgelig vegansk læder, så det er ikke det samme som Napa-læder, men det er egentlig okay. Man sidder ret fint herinde bagi. Det må jeg bare sige. Og så skal jeg huske at sige, den her video, den er vel sponsoreret af Kuffert Køringskers webshop, kan man sige. Så du bruger koden Tesla20, så får du 20% på alt inde på shoppen frem til 1. juli 2024. Og det kunne blandt andet være sådan en her St. Croix arbejdstaske, eller Kuffert og Køringskers automobilbog, hvis ikke du har købt den seneste udgave. Og i maj 2024 kommer der Kuffert og Køringskers automobilbog volume 4, og så vil du også med koden Tesla20 kunne få 20% rabat på den. Ja, det er altså ikke dumt. Nå, lad os prøve at kigge på bilen om foran. Ja, så kunne I lige se, når man åbner døren, så vågnede kalorier til live. Men der er altså sådan nogle ting her, man kan ikke se skærme og Netflix og alt muligt, hvis man logger ind. Om foran. Herom er der altså også sket ting og sager, det må jeg bare sige. Hvis vi starter herover, der er ikke sket særlig meget. Vi nyder, at der ikke er noget piano lagt. Rettet er der sket rigtig meget ved, fordi her var der en blinkestilk, og her var der en gearvælgestilk før. De er nu væk. I stedet har du blinklyset her. Blink til den ene side, blink til den anden side. Og når du blinker, så kommer der lige et billede fra dit kamera, der sidder på siden. Det er meget smart lavet.
Og hvis du visker det her et tryk, så blinker den, visker den bare en enkelt gang, og hvis du holder den inde, så sprinkler den. Funktionelt er det ikke i min optik et skridt op. Gearvælgeren i øvrigt, som sad her, den sidder nu her, så du swiper op for at køre frem, swiper tilbage for at køre tilbage, og trykker P for at parkere. Og så kan det være, at hvis du, som jeg egentlig også sagde i den første video, hvis du kører med hund eller et eller andet på bagsædet her, laver en katastrofeopblandning, så et eller andet flyver igennem kabinen, klir, smadrer, og din skærm er smadret, så kan du ikke køre nogen steder. Selvom bilen fungerer fint med skærmen gået i stykker, så kan du køre nogen steder. Jo, du kan du alligevel, fordi heroppe, der har de lavet sådan et nødpanel til gearne. Det er smartere. Eller, det er i virkeligheden en konsekvens af, at du kan nogen stille. Jeg skulle egentlig bare bede om stillen til gearne, det var fint for mig, og jeg skulle også bede om stillen til gearvælgeren, fordi det her, ikke? System. Det er fint, om hun kører, jeg skal blinke til venstre, jeg skal blinke til højre. Men så kører du ind i en rundkørsel. Sådan, nu er jeg inde i rundkørsel, så drejer rundt i rundkørselen. Nu er jeg rundt i rundkørselen, så skal jeg blinke ud af rundkørselen, så skal jeg trykke blink ud. Men hvad er det nu, jeg skal trykke? Er det den der, for jeg skal jo til højre, men når nej, rettet er drejet, så det er den knap hernede, jeg skal trykke på for at komme ud af rundkørselen. Måske man lærer det som bruger. Jeg har kørt med den uge nu, og jeg synes stadigvæk, det er møgirriterende. Jeg har været igennem rigtig mange rundkørsler, så jeg er ikke videre imponeret over det system. Jeg vil egentlig bare gerne bede om stil. Her, QI, bladere. De er ret hurtige. Der er en her, trådløs lader under hver. Så her, hvor min vanddunk står, der er der nu to veksler, sådan så man kan åbne op til sin vand, lukke, åbne op til sit rum her, lukke. Så er der et stort rum her, hvor man kan smide, når man er halvforkølet som jeg er, sine hallis og sine ting og sauer. Og så sæderne, de her små huller her, det er både varme og kulde nu, så nu leverer Tesla kuldekøling. Det har været cirka 0-5 grader alt den tid, jeg har kørt den, så jeg ikke har brug for at køle den del af min anatomi ned. Men nu kan du altså gøre det. Så her, navigationen, det fungerer sådan set rigtig, rigtig fint. Den fortæller dig, hvor langt du har tilbage, når du kommer frem til dit destination. Jeg har nu 52% batteriet, og der er 44%, når jeg kommer tilbage. Jeg kan trykke her, så får jeg kilometer, så ændrer det sig ikke her noget. Det kunne den godt have gjort. Eller hvad? Nej, nå, det gør det ikke. Autopiloten, den tjekker vi nu på motorvejen. Hvad er der ellers at sige? Så er det sædvanligt. Der er ikke Android Auto, der er ikke Apple CarPlay, fordi det ruller Tesla ikke med. De skal bede om alle informationerne selv. Og så er der selvfølgelig alt de sædvanlige gøjlerting herinde. Der er legetøjskassen, hvor du kan få den til at prutte, når man drejer, en tilfældig prut eller en speciel prut. Jeg kan hilse at sige, at min yngste søn, han er mest til den her, tror jeg nok. Ja. Den lidt langtrukne, en anelse våde prut, skulle han bede om. Men det er sådan noget, de synes, der er sindssygt sjovt. Når de nu laver sådan nogle ting, så kunne det være meget fedt, hvis de også havde lavet sådan noget automatisk matrixlys. Og det kunne også være meget fedt, hvis de havde lavet head-up display og brugt deres udstyr på det, i stedet for at bruge det lige ud. Men altså, hvad fanden. Og så kan man selvfølgelig, hvis man holder et sted og prøver og skal være lidt romantisk, så kan man lige køre noget hyggestemning. Så starter blæseren, og så kører ilden. Jeg tror, når der kommer biler udenfor, så skal den lige sige, hey, du skal sikkert sætte den på, det er farligt. Så det skal vi ikke. Og var der andet? Næh, det fungerer skide godt, det er hurtigt. Man skal naturligvis være med på, at meget styres her indenfor, ikke? Fordi hvis nu for eksempel, jeg kan godt trykke her, så får jeg lige et enkelt visk. Men nu jeg kører derudad, jeg kører bare helt stille og roligt der, bum, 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 og så vil jeg gerne lige ind og have justeret på hastigheden, hvormed min visker virker. Så skal jeg altså først trykke på bilen, så kan jeg sige, at jeg faktisk godt op at have den i den her 2-hastighed. Og så skal jeg tilbage, og så kører jeg videre, og så tænker jeg, ej, jeg vil faktisk godt have den op, så skal jeg trykke igen på den her. Godt have den bare på auto. Det er lidt, synes jeg, irriterende, at man skal ind hver gang og rode med det. Men måske det bare er mig. Jeg kunne bare godt have tænkt mig en freaking stilk og nogle knapper. Men det er Tesla all in på skærmstyring, så alt bliver simpelthen styret, bortset fra blinklyset, lys og vinduesvisker. Så er alt inde i skærmen. Selv handskerummet, der vi snakkede om før. Hvorfor fanden kan man ikke bare få en knap på sit handskerum? Kan man ikke, for det gider Elon ikke at have. Det tror jeg var, hvad der var at sige om kabinen. Så lad os køre videre. Og tale om, hvor langt den kører på literen, skulle jeg lige til at sige, per kilowattime. Og nogle andre ting, der er sket med den. En af de ting, der altid har været en anelse undervældende ved Tesla Model 3, har været dens venderadius. Det er lige før, jeg banker ind den hæk her, og det er altså en rigtig bred vej her. Det er mest i byen, at man skal slås med den slags ting. Så må den trække 1000 kilo anhænger, krog. Det ved jeg er super vigtigt for jer, særligt de jyske seere. Det koster 10.000 kroner, så har du en krog på.
Og som noget nyt kan det eftermonteres. Så har den selvfølgelig den der uduelige fartalarm, som gør, hvis jeg kører hurtigere, end at den siger, så siger den bling blong. Det kan jeg trykke her. Så er det slået fra. Et enkelt tryk. Det er ret nice. Den vejer lige over 1800 kilo køreklar vægt, og det er egentlig ikke specielt slemt for en elbil. Og det gør også, at den føles sådan relativt nimble på vejen. Jeg kan bedst lige have rettet i den mest sådan stramme indstilling, for så føler jeg, at der er noget respons. Men selvom det er en hurtig bil, selvom det er en bil, der er effektiv til at levere kræfterne i asfalten, så er det bare ikke en bil, der giver mig den store køreklæde. Men hvordan definerer man køreklæde? Hvad er det med jagter? Det er svært at sige. Den kommer jo både i den her udgave, så kommer den også i udgaven, som kun har en motor bagpå, og lidt mindre batteri og lidt mindre rækkevidde. Den her har som sagt lige omkring 630 km WLTP. Den lille udgave har 513 km WLTP rækkevidde. Men den har rigeligt med kræfter. 0-100 på 6 sekunder, det var jo sådan noget, man drømte om for 10-15 år siden i en benzindrevet bil. Så det er altså alt rigeligt, vil jeg sige. Og så kører de med to forskellige batterier, og nu skal jeg passe på, fordi jeg har ikke gået på DTU, så jeg vil ikke grave mig for dybt ned i forklaringen på forskellen på de to batterier. Men den her har et lithium-ion, og den anden har et LPF-batteri, som kører med en lidt anden kemisk sammensætning. Blandt andet så har LPF-batterierne ikke kobolt. Det vil sige, at der er ikke afrikanere, der har stået mudder til hoften og gravet kobolt op, for du kan få dig din elbil til den udgave med det lille batteri, mens det er der altså nok her, afhængig af, hvor de har fået deres kobolt fra, men det finder man jo aldrig nogensinde ud af, fordi de der kobolt mine dudes, de kan jo køre det igennem forskellige lande. Det er en helt anden, skulle jeg til at sige, podcast, en helt anden video. Whee! Men det er bare ikke sjovt. Det er hurtigt, men det er ikke sjovt. Nå, det gode ved et LPF-batteri, det er, at man kan, det holder faktisk 4-5 gange bedre. Og det er billigere at producere. Du kan lade det til 100% uden at behøve at bekymre dig om noget som helst. Men det har ikke den samme energitæthed. Så i det samme, så det fylder, det lille batteri fylder lige så meget for at kunne levere 513 km rækkevidde, som det her lithium-ion fylder for at levere 628. Så det er gyngerne og karusellerne, men der er flere og flere producenter, der går i retning af de lidt billigere og lidt simplere batterier, simpelthen for at spare penge og så for at kunne levere en bedre garanti på batterierne. Apropos batterigaranti, 8 år eller 160.000 km garanti er der på batteriet, og bilen har 4 års garanti. Og det er ret nice i forhold til, at de fleste europæiske produktioner, bilproducenter stadigvæk kun ruller med, hvad hedder det, 2 års garanti, og japanerne ruller med 3 års garanti. Det er ikke helt op med koreanerne, Kia og Hyundai, der har henholdsvis 5 og 7 års garanti. 7 til Kia og 5 til Hyundai. Men 4 år er dog bedre, og det er også vigtigt, fordi man kan sige meget om Tesla, men noget af det, de er kendt for også, er, at der er ganske få udsalgssteder og forhandlere, og ikke så mange steder, man kan henvende sig, hvis der er noget galt. Og deres kundesupport har jeg kunne læse mig frem til omme på internettet. En lidt anden tilfredshedskarakter, end dem, der køber en Toyota, hvor det altid er 112% i orden. Men det er en af de ting, man skal være med på, når man køber ind i en Tesla. Og man skal også være med på, at man kører ind i et system, hvor det i sidste ende er Elon Musk, som jo er en 12-årig fanget i en voksemands krop. Super genial, men også super random nogle gange, og det betyder, at du kan risikere nogle gange, der var på den tidligere udgave her, så pludselig så forsvandt radarfunktionen, så var det kun kamera, når man skulle parkere og køre autopilot. Selvom der var fysisk i bilen, så fjerner man det bare ved en over-the-air opdatering. Og man ved det vildt aldrig, det kan være, at protofunktionen pludselig forsvinder i en over-the-air opdatering. Og det er sådan lidt underligt, fordi man føler, man har købt en bil, og så må man jo have det, der er i bilen, men sådan fungerer det ikke i Elon-land. Der ved opdateringer, der fjerner man nogle gange også funktioner. Så det er sådan lidt, der er lidt lotto-billet. Derudover er det, det med deres prissætning, som jo altså svinger mere end min kones humør, da hun var gravid med vores yngste. Så man skal bare vide, at hvis du har givet 330.000 kroner for den her bil den ene dag, så kan det være, at den koster 315 den næste og 350 14 dage efter. Det ved man ikke rigtigt. Apropos priser, den jeg sidder i her, udgaven med det store batteri og mange hestekræfter, koster 399.000 kroner lige nu, december 2023. Og den lille udgave koster fra 340.000. Der er 60.000 kroners forskel. Jeg tror, jeg vil vælge den lille. Det må jeg sige. Men altså, det er jo op til den enkelte at vurdere. Men jeg vil ikke synes, jeg havde brug for alle kræfterne. Og jeg vil egentlig synes, at jeg gerne vil bruge de 60.000 på noget andet end. Så er der de selvkørende funktioner, de skulle også være blevet bedre. De bliver løbende bedre via over-the-air updates, men det kigger vi lige på, når vi kommer ud på motorvejen, for det er der, at de fungerer bedst. I forhold til forbrug,
der er den her bil altså bare imponerende. Det har Tesla Model 3 sådan set altid været, og det er fordi den har en CV-værdi, som er lige over 20. Det er rigtig, rigtig imponerende. CV-værdi, det er den værdi, der taler om vindmodstand. Basically CD-værdi. Lav vindmodstand betyder lavt forbrug. Det giver sig selv. Du ved det selv, når du cykler, og om du sidder med oprejst ryg, eller du sidder nede i dit givet bukkestyr, som vi kaldte det, som det var, da jeg var barn, så er der bare en stor forskel. Forbruget, når man kører pænt, kan man snilt få ned på en 15 kWh per 100 km. Og det er altså super effektivt. Og det betyder også, at den her bil altså snilt kan køre 550 km på en opladning. Og det er rigtig, rigtig langt. Apropos opladning, dens navigationssystem er også ret fremragende. Nu prøvede jeg for sjov, jeg skal på skiferie her i julen, nu prøvede jeg for sjov bare lige at trykke lindvallen op ved selen ind. Og så regner den lynhurtigt ud, du skal lade her, du skal lade her. Hvor længe skal du lade? Den finder selvfølgelig Tesla Superchargers. Hvor længe skal du lade hver sted? Og hvor meget strøm har du på bilen, når du kommer frem? Den slags er det altså ikke alle elbilers navigationssystemer, der har endnu. Og der er Tesla bare fede, fordi de har sådan en total 360 graders tankegang omkring deres biler. De har deres egen ladenetværk, de har deres eget navigationssystem. Det hele taler sammen. Du kan også se, hvor mange ladestandere, der er frie. Det er bare super lige til. Og der må man bare sige, der er Tesla altså stadigvæk, om ikke et lysår, så i hvert fald 2 ejendomsmæglere stenkast foran konkurrenterne. Nå, nu er jeg kommet på Køge Bug Motorvejen. Lad os bare sige, at jeg er en helt almindelig mellemleder, som har løbet tidligt op, lidt træt osv., så vil jeg egentlig gerne lige kunne slappe lidt af. Og så gider jeg ikke selv skal sidde og styre speederen det hele, så nu kører jeg 112 km i timen, så dobbeltklikker jeg her på autopiloten, og så kører Calorius selv. Sådan der. Så kan jeg sidde her, spille trommesoloer på motorvejen. It's not unusual to be loved. Nej, nej, if you know, you know. Fresh Prince of Bel-Air. Hans lille sidekick. Hvad fanden er det, han hedder? Carlson. Nå, men nu kører den selv. Det gør den faktisk udmærket. Jeg føler mig rimelig tryg. Passeret af en BMW. Overhaler en Skoda. Er så meget godt til, hvor det ligger. Og nu blinker den. Nu skal den sådan set bede om, at jeg lige skal have hænderne på rattet. Sådan der, så ved den, jeg sidder her stadigvæk og er til stede. Og så kan jeg igen forsvinde ind i mig selv og stikke begge pegefingre dybt op i næsebordene og grave efter guld, hvis det er den slags, jeg har lyst til at gøre på motorvejen om morgenen. Det fungerer udmærket. Det er lidt, vejen er lidt våd, og der er lidt spray og sådan nogle ting, men alle de forskellige sensorer og sådan noget, det gør det egentlig meget godt. Nu vil jeg gerne skifte vejbane, så skal den gerne se, at der kommer en Volvo. Det gør den. Prøver vi lige igen. Sådan der. Så skal jeg lige stå til igen, eller hvad? Så må den gerne lige køre lidt hurtigt. Det fungerer meget godt. Kameraerne fungerer meget godt. Det hele fungerer egentlig okay. Men bottom line, jeg har altid ment, at når du kører bil, skal du selv køre bil. For du skal alligevel være klar til at holde på rattet, og du skal alligevel være klar på, at lidt regn på en sensor eller andet, så virker det ikke. Så. Jo, det kan være en fin assistent, hvis man sidder og er helt træt og har baby gyld på slipset, og hvad ved jeg. Men bottom line er, kør nu bare bil selv, når du kører bil. Det er bare min mening. Jeg ved, der sidder en masse pendler derude, der har en anden holdning. De drømmer om den dag, hvor bilerne er 100% selvkørende, og den dag kommer forhåbentlig på et eller andet tidspunkt, men der skal stadigvæk tages højde for, at der er en fugleklat på den ene sensor, der er en kamera der, og så virker det ikke alligevel, og så videre, og så videre. Så jeg vil ikke være tryg ved at sidde. Men hvis du vil se, hvor langt nogle af de fremmeligste er kommet med de her automatiske systemer, så skulle du faktisk tage og se den video, jeg lavede, der var nede at teste Mercedes S-klasse hernede under, fordi det prøvede at være deres testanlæg, hvor der var level 4, altså hvor jeg kunne sidde og se YouTube på autobahn eller sidde og læse avis. Det fungerede sgu egentlig meget godt. Så, Henrik, skal du pile direkte ud i verden og købe dig en Tesla Model 3? Altså jeg vil sige, value for money-mæssigt, så er der ikke nogen elbil på markedet, der giver bedre mening end den her. Man kan sige en Tesla Model Y, hvis du har større familie, mere bagagekrav, gerne vil have hatchback, stor bagklap og godt vil have en SUV, så skal du vælge en Tesla Model Y. Den er lidt dyrere, men den er faktisk ikke særlig meget dyrere. Derfor så lige nu, omkring årsskiftet 23-24, der ligner Model Y det lidt bedre at købe. Men hvis du aldrig nogensinde ejer andre end dig selv i bilen, så er det åndssvagt at købe en SUV, som bruger lidt mere energi og som er større og mere kluntet at parkere. Så skal du selvfølgelig vælge Model 3. Jeg tror, når der kommer et facelift af Model Y, hvor de formodentlig også fjerner gearvælgeren og din blinkestilk, fordi det kommer til at ske
det er jeg næsten helt sikker på, så stiger den en lille smule pris, og så kommer den her til at være det bedste køb igen. Og når man sammenligner med konkurrenter, så kan man sige, jamen 340.000 kroner, det er dyrere end en MG4 eller en BYD Dolphin. Jo, men de har også væsentligt mindre udstyr, kortere rækkevidde osv. Så kan du finde noget i husholdningsbudgettet til at klemme dig op på de 340.000 kroner, så vil jeg overveje det. Men du skal bare være opmærksom på, der er ikke den samme forhandlerinfrastruktur, som der er, hvis du kører en Hyundai eller en BYD for eksempel. De har over, jeg tror, de har en 14-15 forhandler efterhånden. Og det samme med MG, har langt flere forhandlere, og du går ned og får en sludder med en mand, der har solgt biler i årevis, hvor nogle gange får man indtryk af hos Tesla. Det er egentlig ikke for at kaste de der medarbejdere, der arbejder testerne på bussen, men nogle gange får man indtryk af, at der er nogen, der har stået i en teleforretning indtil for 14 dage siden. Det er bare ikke helt det samme. Desuden, så hvis man brokker sig, så har Tesla nogle gange en tendens til at være sådan lidt skalabokter, fordi det er os, der har bilerne, så shut the fuck up. Igen, baseret på noget af den kundetilfredshedsfeedback, eller mangel på samme, som Tesla har fået. Men de er stadigvæk en ung bilproducent, de er ved at lære. Så er der hele den her med betjeningsfladen. Hvis du skal bede om en stilk, hvis du skal bede om en knap på din klinensanlæg, hvis du skal bede om nogle knapper til en radio, så dur det her system heller ikke. Så er det alt for high-tech. Men det er sådan, Tesla er. Tesla er ikke et mærke, der nødvendigvis taler til den store, brede offentlighed, men mere til en lidt mere tech-begejstret niche. Og så den sidste ting er eksklusiviteten. Som min 12-årige søn sagde i går, far, de der Tesla, det er blevet sådan lidt NPC-bier. NPC, jeg ved ikke helt, hvad det betyder, men som jeg forstår ham, så er det sådan lidt en bil til nogen, som... Det er bare sådan blevet lidt for almindeligt. Altså, det er sådan lidt bilen til folk, som bare er tunge ud af vinduet. Biler, ikke? De er blevet for almindelige. Og hvis ikke du gider have en bil, som er almindelig, og som alle de andre har, så er det klart, at det bliver lidt mere stramt, fordi at med elbilsfronten, der er Tesla Model Y og Tesla Model 3, der er bare så mange flere af dem i trafikken, end der er af nogen anden bil. Jeg tror, på tredje pladsen er det ID4, der er omkring 10.000 på de danske veje, mens der er omkring 50.000 Tesla Model 3 og 50.000 Tesla Model Y. Så det er klart, at Tesla er blevet et mærke, som du bare ser her, der og alle vejene. Men igen, det har ikke noget med bilen at gøre. Bilen i sig selv er rigtig lækker. Value for money wise er den, i min optik, det bedste køb. Hvis du kan leve med den der betjening. Hvis du kan leve med bremsesprækkeåbningen bagi. Og så videre og så videre. Nu kører jeg ring, så jeg vil egentlig bare sige tak, fordi I fulgte med. Husk, brug koden TESLA20 inde på KFD-Kørensøs webshop, så får du 20% på hele din ordre frem til 1. juli 2024. Det er rimelig nice, ikke? Og så følg selvfølgelig inde på Instagram og på Facebook, fordi så er du ligesom med helt inde i maskinrammet på, når Kuffert og Kørehandsker laver biltester. Du kan få lov til at stille dine spørgsmål og få svar på netop de spørgsmål, inden vi går ud og producerer videoen. Og så husk selvfølgelig at abonnere på kanalen, men det er jo logisk. Det giver sig selv. Tusind tak, fordi I så med.